gerne synge en lille sang, hvor vi har skrevet teksten til. Den går på melodien Se den lille kattekilling, og det er en lille børnesang, som handler om det, der sker i år 2021. Kære ledere i verden, få det til at stoppe. Vi har alle fået nok, det er vores kroppe. Vi må ikke gå på arbejde, for så får vi bøder. Vi skal stikkes med en nål, indtil at vi bløder. Vi er frihed, vi er freden, vi går gennem muren. Intet kan os røre, for vi er med naturen. Sort er hvidt, og hvidt er sort, samfundssind er tvang. Listen over nye ord er nu alt for lang. Kærlighed er vores navn, vores hjerte bløder. For de mennesker, der tror, at de sandhed møder. Frihed er et lille ord, men dets magt er stor. Sandhed vinder over løgn, selvom det er mor. Vi vil gerne mødes med venner og familie. Vi skal ikke skamme os over en vilje. Lyt til denne lille sang, for så bliver vi glade. Vi vil ikke have tvang, bare chokolade.